Ja, jamen så er vi jo landet hos vores allesammens champion.dk. Hallo. Han skal selvfølgelig være med den her gang igen. Vi skal ud på et sted, vi allerede har været en gang, men jeg følte ikke rigtigt, at vi fik set det hele igennem. Der er nogle steder, vi ikke fik tjekket. Ja, super ærgerligt. Mega ærgerligt, så jeg tænker, at det skal vi have ordnet i dag. Så det bliver næste step i hvert fald. Så Søjberg and champion, Søjberg and the mother effing house, so fuck. Let's do the motherfucking shit. Lad os gøre det. Champ har ikke cap på, så han er ekstra frisk i dag. Så er McDonald's reklame lige her. Lige her. Yes. Bum, mand. To af dem coin offers. Sådan skal det være. Nå, vi ses derude, venner. Adios. Adios. Moin. Velkommen til. Hej. Jeg har glemt cappen. Jeg ligner en, jeg kan slet ikke overskue det. Men ja. Det er fedt. Det er så nice, fedt. Nice. Jamen, vi er tilbage, som vi snakker om, til det første sted her. Jeg har fået lov til at se lidt af det. Nå. Så nu vil vi sgu gå ind af. Tænker jeg, der er ikke så meget i det. Jeg stod med dig. Jeg skal se, ikke for. Vi kan bare gå hånd i hånd. Nej, så kan jeg ikke slå, hvis der kommer nogen. Så hiver jeg bare dig. Det er bare med at slå mig. Det er fedt, super. Det er ikke noget. Hvad vil jeg sige? Super fedt lys og sådan noget. Det er bare ikke så fedt, når man bliver filmet i hovedet, så man slet ikke tænker noget som helst. Det er nice. Du har ret. Jeg er glad for, at du har ret. Så er vi back. Ej, hvor sindssygt det lyser meget mere. Ja? Åh, det er for nice. Hvad? The good old place. Har jeg slet ikke lagt mærke til. Der hænger læder der. Ja. Kan I se det? Har ikke været, var det ikke fandme det her? Jeg kan ikke huske, at jeg læste her. Her tid. Det er paraplyen er der stadig. Jeg kommer til at gå forover det. Ja. Det er toilettet, det skal du se, Søren. Ja, det skal jeg se. Jeg kan skide her i fred. Nej, har du set det? Idyllisk. Der er planter og sådan noget. Ja. Det er grund energi. Luksus. Vil du skide her? Jeg kunne godt lægge en lille dej, hvis det skulle have lidt ting måske. Bare et par stykker. Ja. Why not? Why not? Jeg vil godt lide en lille pøl. En lille pøl? Ja, det er en hundfærd i det her. Lad os gå ind. Kigge de tre ind i de her store rumme her. Nej, det var fordi vi tog den her lækre gang her. Ja. Åh, åbent den. Den var. Fedt. Og det var dernede, der kom lyden fra, var det ikke? Eller hvad? Det var bag os, ikke? Nej. Jeg kan ikke finde ud af det, hvis det var længere inde. Jeg tror, det var længere inde. Men det er her, hvor loftet er helt grønt. Ja, gik vi så ikke herind, fordi det der var den ende. Vindhjul. Eller hvad? Ej, jeg er skyld. Nej, men jeg har min ninja tricks. Det her, det er kæmpe. Det er så stort herinde. Det er så vildt. Den var her ikke sidst. Den var ikke revet ned sidst. Nej, det var den ikke. Det er bare sjovt at lægge mærke til det. Er det ikke? Det var det, vi kom udenfor, det der, hvor det, vi ikke følte, det var rart med. Ja, jo, det tror jeg. Det er jeg ret sikker på. Det var her i stol. Ja, det var det. Så vil jeg ikke genkende det på ledningen og videoen. Sikker? Ja, helt sikkert. Jeg synes, vi var meget alene inde. Nej, det var her. Du var ved at få brættet i hovedet. Nej, det har du ikke på kamera, vel? Jo. Fuck! Udgangen bagefter. Nej. Så er det bare loft. Nej, man skal lige passe på hovedet. Ja, det er det, der kommer udenfor. Kan du ikke huske det her også? Jeg havde det her gulv, der var gæs, så der var ude. Jeg kan huske det der også. Og herinde, der var der tegnet på væggene. Der lå plastikposer.
Og derude, det var herude, det knirkede. Kommer han aldrig ind igen. Her, det var faktisk her, vi skal ned for. Der har vi ikke været, faktisk. Vi har været herude, men vi har ikke været herinde. Fordi vi vil ikke gå den vej, kan du huske det? Jo. Prøv at se månen. Næste gang, så skal vi have det der kort board. Ja, Ouija board? Yes. Hvad er det, det hedder, champion? Luigi board! Jeg kan ikke finde ud af at sige, hvad er det. Et Ouija? Ouija. Ja, Ouija board. Var det ikke herinde, den der var? Der er lukket nu, og sådan. Ja, der er stor knirket sidst. Ja. Men vi kan godt komme ind anden, tror du ikke? Jo, der er super fedt. Der er hjælp. Ej, jeg har bare ikke en pind i hovedet. Jeg har trykket tilbage til sådan en klask. Alle kan være dansk, så der er danske ånder. Nej. Hvad syret bord, det der, var. Tror du, det er der? Ja. Det er smart. Det har været ild. Nej, det er ild. Ja, det har været mange gange. Jeg tror, hvor er det over. Det var det. Vi mangler stadig noget. Ja, ja. Der er jo hele den anden del. Ja, vi skal også nedunder, mand. Yep. Det ved jeg ikke, om jeg kan overskue. Jo. Ja, ja. Skal man. Det er chok effekt, mand. Og man skal huske at kigge, hvor man er. Så det er det var lige en brokko, det der. Ja, en brokko. Nej. Kan jeg da ikke fundet korset endnu? Nej. Lad os lede efter. Det var længere inden også, synes jeg. Ja, det er meget. Her kigger vi blokken og sådan. Ja, det er præcis. Hvordan er det toilet? Der var ikke rigtig nogen til. Kan du ikke stå her, der lugter helt vildt? Jo. Det lugter godt. Nu er jeg ikke snottet. Brillefar. Jeg har ikke noget her. Hvad er tæt på? Hvorfor er det vildt? Jeg har lige sådan en fad, hvis du læser. Det er det virker bekendt. Ja, det er de der. Så de der har det. Det står der. Ja, det var det andet stadig. Stadig vendt den rigtige vej. Fedt. Har du set, at der står do not enter? Ja. Det tog jeg sikkert ikke sidst. Nej. Det er nu, venner. Det går klar over, ikke? Ja, det var efterhånden, nu kommer til det hul, ikke? Det er her. Det er her, hvor er det? Det er fedt. Ja. Det kan være fuldst for videoen, ikke? Ja. Yeah. Fuck. Kan jeg spørge? Jeg kan måske stille sig her og holde fat i mig. Ja, det er præcis. Ja. I'm good. Ja, jeg kom med nogle tog, så vi kan fikse hende. Altså, er der noget? Ja. Er der? Pas på. Jeg troede, det var højere. Der er ikke så højt hernede. Fiskal, mand! Nej, jeg troede, det var meget større. Det er det også fedt. Ah. Fik jeg rust i skallen, mand. Ah, men altså. Ja, se, er det en pæn i overfor? Ja, den er rød.
skal jeg give den bedre? Nej, man kan komme i sin gang. Kan du stå op, eller? Ja. Nogen kan jo. Det er sikkert. Jeg tror ikke, der er mere, eller? Nej. Det dør her. Ja. Det gider vi ikke. Der er sgu ikke nogen grund til at kralde vand. Men så kan man sige, så fik vi tjekket ud i hvert fald. Cool, man. Jeg skal op. Skal jeg gå op sidst? Kan I lyse, så jeg kan se, hvor det er fedt? Ja, tag det om. Ja. Altså... Ja, ja. Ja. Skide godt arbejde. Det var hernede, ikke? Det var lige herude. Vi har slet ikke været her. Nej, det var nede dengang der. Ja. Ja, her? Ja. Kan vi lige holde stillhed i et øjeblik? Vi holder nu stillhed. Vi står på et eller andet række. Jeg skal lige gå den her kig. Det gør ikke noget. Jeg har masser af dem. Det har jeg faktisk hørt om førhen. Der skal være cykler over det hele her. Et eller andet sted. Det er sikkert, at det er en fejl, om vi tog det her. Haha, se derovre. Ja, det er noget af. Men det er ud til her. Ja. Ja. Her har vi så ikke været. Det tror jeg heller ikke. Så har I set cyklerne. Ja, vi har set cyklerne, men vi kan bare ikke være med. Det er så, det var der omkring lyden var der. Ja. Så vi det husker. Det gik ikke sådan noget, ikke? Det gik ikke hernede. Det er en, der er på herinde. Det mest mærkelige ting, der ligger her. Det er en seng og noget stoleværk. Men er det en brændt mannequin-dukke, eller hvad det her? Er det metal, eller hvad? Det der. Det er plastik. Det er sådan noget skum mannequin-agtigt, eller hvad? Sådan.
glad for at se jeres sko. Det kan jeg godt forstå. Wow, det er godt. Her vil jeg heller ikke være med. Hvad var herinde? Der er lys derude. Skal vi lige se, hvad der er her? Lige kort. Det kan være, at jeg er spejlet. Første sal. Seriøst. Det er bare vinduer. Præcis. Jeg tror, det er skilt. Vi skal op der. Det kommer an på, hvor du kigger henne. Men jeg er enig med dig. Vil du holde den her? Man kan gå ned i kælderen her. Ja, det er rigtigt. Okay. Nice. Fuck, edderkopper, man. Læg lige mærke til, hvor I træder her. Ja. Der. Kan du se det? Ja. Jeg ved ikke, hvor meget, hvis vi stod herinde. Det har været brændt. Hvor meget kan jeg spille fat igen? Det er trin der. Men det sidder bare lige løs. Der er sag dybt, det hele giver sådan. Bare lige tænde nu. Det støtter heller ikke, det er knækket. Åh, oh, okay. Det er lidt. Det er super roligt tilbage. Det er så fucking meget. Og herinde, der er både beton og alt muligt andet, så der er sgu ikke noget at være bange for. Hvem er mig? Ja, men det er hele brændt. Der er ikke så meget der. Hvad de tænker os lidt om. Ja, præcis. Vi skal ikke gå her. Nej, kig derovre. Ja, jeg ser det godt. Også lige derovre trådt. Ja. Yep. Jeg skal bare komme ud herfra. Pas på edderkoppen. Jeg fandt edderkoppen. Hå. Hvor højde. Nej, jeg gad bare ikke, hvis det er trækklub. Det er optimalt, synes jeg. Høj, sorry. Er du der til hjemme? Ja. Hey, på hovedet det hele. Er det? Nice. Hej. Hej. Hvad så holder du? Det er det sidste. Ja. Vi skal ned ad den klamme gang, ikke? Ja. Det er fedt. Ja, det er fedt. Ja, jeg glæder mig bare så meget. Så meget. Ja. Det bliver så dejligt. Det bliver det gode shit. Ja. Så lad os komme ind og få det gjort. Lad os gøre det. I går først, man. Jeg synes, okay. Det var ulækkert. Nej. Det er her, vi var før, ikke? Det var den anden ende. Jo, det var det. Det var, hvis jeg ikke skulle gå. Åh, hvad?
jeg ved ikke, om vi skal heroppe, ikke, mand? Ja, det her skal jeg ikke gå på. Der er taget også sådan noget. Ja, det er helt brændt. Det skal jeg ikke lege med. Det her det er fucking egen stående mørk. Jeg kan ikke se en skid, langt den vej, der er fucking langt den vej. Du skal sige det til Sejt. Du har lygten med det. Har du ikke en mobil? Og den lyser også rigtig meget herude. Nej, langt den vej, man. Der er 3 meter. Rolig mod dungeon. Der var en trappe, mand. Jeg stod lige ved kanten, mand. Så var lige trappen ned på vejen. Det er lige meget, man har sådan noget. Det er ligesom glidekring. Det her, det er multi-snapchat, man. Skal have pizza på Røbskøren, ja. Så kommer der snap. Snapchat. Selfie. Det der først, lige med teori, jeg selfie. Kig, hvor jeg går her. Det var lige træet lige under mine fødder. Husk nu, champen, han har ikke noget lys. Du skal ikke gå herinde og skrive snap i hvert fald. Vi skal ikke hjemme derovre. Jo, vi kan gå lige hjem der. Hvad så? Hvor meget der gik til, var det ikke? Jeg gik igennem. Der er ikke noget, jeg var bange for. Det går nok. Stark. Altså, der er jord lige nede. Vi går ned på jorden nu. Så du den meget færdig, så kommer han. Bare lige pas på, hvor det går. Det er Snapchat, det er pisse. Det er selfie, mand. Har du lagt lys? Ja, det er fedt. Er du i spotlight? Ja. Det er ikke så meget færdigt, det der. Prøv at kigge. Jeg ved det godt, så jeg lægger mig til det. Ja, det er lige over her. Det var der altså ikke lige før. Nej. Her. Ej, Rick and Morty, fuck, hvor nice. Også det der. Der er nogen, der har ødelagt det. Er det en trappe, jeg ser? Ja. Det er virkelig mørkt. Kan jeg høre den der summe? Jeg synes også, det er sådan summet lidt for andet, så der er hovedet og sådan noget. Der er ikke en lyd, men en fornemmelse. Det er faktisk noget. En følelse. Det er bare fedt, fedt. Har vi en modfrag? Der var middag, så vil sige noget. Nej. Det var sådan, at det var sådan en brænde, mand. Jeg har briller. Jeg har briller. Shhh. Der er dine briller. Så er han lige så stor første sal. Fuck, det er nice. Det er sæt en pæl. Noget af længe, det er tomme i går. Hvad er det? Jeg fik sådan en syret følelse, da jeg kom herop. Der skal vi ikke ud. Det er taget. Der er ja.
alt det brød, så vi ikke gjorde. Jeg er helt nede alene. Hvad er der herovre? Og der er gården dernede, vi stod i før. Ja. Kan du ud og se, Tjene? Ja, det er fordi, jeg står på en plade. Det er pladen. Sindssygt, jeg er totalt ligeglad. Er der i? Sådan har jeg været. Vi kan ikke gøre noget. Du har ikke været her. Eller hvad? Ja? Er det ikke flot? Jo. Men jeg har højdeskræk, men jeg skal sætte ikke være heroppe. Nu vil jeg gerne ned igen. Hvis jeg tager til det her, det er fucking billigt. Hvad skal du? Hvad har jeg at sige til, at vi har, er herude for anden gang? Vi har været her to gange. Hvad fuck var det? Det der hørte vi fucking alle sammen, det er ikke engang sjovt. Men. Hvorfor er det hver gang, du snakker? Det er derfor, vi bare bliver ved med at snakke med kameraet. Det er uklædende. Hvordan føles det, at vi har fundet måske den første sag, der er næsten lige så stor? Det er lidt creepy. Det vidste jeg ikke. Jeg troede kun, der var en i tænkt. Jeg skulle aldrig have været til. Nej, det vidste jeg ikke. Det er lidt sjovt. Nå, men vi prøver at undersøge, hvad det var for en lyd i hvert fald. Lad os komme videre. Lad os gøre det. Det lød som glas, gør det? Jo, der var et eller andet. Sådan et eller skred, eller? Der er derovre. Det var okay, klart. Der. Der er en dør der også. Fordi... Her, der skal man passe på. Ja. Det er udefra, det er en anden klokke. Hvad er det for noget? Der var bare vandrende nu. Og vi er godt. God dør, de var ude. Det der tag, det skal ikke stå på. Er det vindue? Nej, det er dør. Du får fast på det tænde der lige nu. Ja. Der kommer lige siderne. Der er det mest. Jeg kommer ned, så vi får dig. Det her har vi skrevet, hvad? Ja, men jeg tænker ikke, vi fortsætter hele vejen. Er det ikke min telefon, der er blevet? Jo. Nej, den går sådan der. Her er der også en del, hvis det ikke har været i. Er det ærme eller noget? Jeg tror, der er en, der har boet derinde. Ja, det er der også. Hvor er det der? Det er bare et rum.
Den har vi ikke været her. Her har vi ikke været her før. Der er sgu ikke noget spændende herinde. Hva? Det hele er brændt. Ja. Her er vi da ikke været. Ja, vi er der. Hva? Jamen det er jo det brændte rum, er det? Jo. Jo, det er det også. Ja. Men her har vi heller ikke været inde. Men der kan vi komme ind, hvis vi går derind igen. Ja, ja, vi kan komme ind herovre. Der er også mere her. Vi kan lige tage det. Fed graffiti. Men frisky. Så var det jo omvendt. Ja. Det giver ikke mening. Der er boet der. Jeg tror også ikke, at der er en, der er boet. Også her. Såret oven på rågulden. Der ligger også til nåle og sådan noget. Ja, der ligger faktisk en nål. Ja, pas lige på hovedet for.
Eller hvor du træder, altså. Der ligger masser af guf. Og så jeg har jo sindssygt lækker mange sprøjter her, mand. Nå, er du så færdig, mand. Fy for satan. Der ligger mange. Jeg skal så lige bespå, hvis der er en dunke herinde. Det magter jeg simpelthen ikke, jeg skal have en gødelse. Jeg skal ikke stikke til en anden stikmarker med det helt til. Vi kommer med fred, hvis der er noget. Ja. Kan I se, hvor vi er kommet ud hen? Ja. Kan du åbne døren? Nej, du prøvede ikke? Nej, jeg kan ikke prøve. Jeg kan vi skal herind. Jeg skal nødvendig vej rundt og kigge. Ja, her er der åben. Har vi? Hvad? Hvad? Ja, vi startede der, vi kom ind her. What? Skal vi igennem det? What? Skal vi gå igennem det i stedet for? What? Det ja, der er gangen her, ja. Det er den der gang. Så det er faktisk hul lige midt. Ja. Så er der ligesom er udenfor den. Præcis. Det skal være mærkeligt lavet. Meget. Præcis. Jo, præcis. Holy fuck. Med den på. Han lavede en brokko. Ja. Jeg fik sådan en tornklask lige i muskel, mand. Slask, mand, og jeg har bare sådan en pistønde bukser på, så det var rigtig flot af mig. Jeg vil sige, at jeg er sgu glad for, at vi tog ud igen. Nej, det var fucking fedt. Det synes jeg var fedt. Det var nice, lige for, hvad hedder det? Det sidste, man ja. Og sin frygt. Jeg har haft nøje på at skulle herud igen, selvom jeg godt ville, du ved. Præcis. Det er ligesom at få stablet nogle. Jeg synes ikke rigtig, at vi oplevede noget. Der var meget stille og roligt i dag. Vi har oplevet kun nogle få sådan glasser deroppe, da vi gik op. Det var sådan lige det, der var sådan nok det mest. Ikke lige så vildt som sidst. Nej. Hvor vi havde sygt nøje på. Ja. Præcis. Det var voldsomt sidst, synes jeg. Så det var fucking awesome. Så vil vi hoppe ud til bilen. Jeg ved ikke, hvad der sker næste, men det finder vi ud af. I hvert fald. Hold den stiv. Adieu. Yes. Moin. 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 Are you scared? I can't.